sidder derhjemme i stuen, og ved siden af nogen, så grib vedkommende mennesket, eller hunden, eller katten under armen, og så sid og rock lidt frem og tilbage, fordi det er en god sådan sømandsagtig vals. Rabatten Rasmus fra Ringene Sogn kørte en tur i sin enspændervogn. Hesten for vognen blev træt af at gå. Først gik den baglæns, så gik den i stå. Rasmus tog selen om halsen og fløj. Hesten sad bagved i vognen og røg. Men i hvor de gloede i Ringene Sogn, da Rasmus kom flyvende med hyphest og vogn. Når mig og Ole vi er ude at spille for alle børnene, ikke? Så plejer jeg at illustrere en lille solo, hvordan Rabatten Rasmus han egentlig lyder, når han rapper med sit næb. Det skal I da ikke snydes for. Og hvor er du sød. Okay. Rasmus, det var ikke særlig godt. Og så plejer vi at bede børnene om at synge med. Ja, men nu er der heldigvis ikke nogen børn til stede i dag, så nu gør vi noget helt andet. Vi synger de sidste vers. Selv. Okay. Rabatten Rasmus fra Ringene Sogn kørte en tur i sin enspændervogn. Hesten fra vognen blev træt af at gå. Først gik den baglæns, så gik den i stå. Rasmus tog selen om halsen og fløj.